Det var en mørk og kold novembermorgen, jeg kom til denne verden. Lille frysende indvandrer i Norden. Fordrevet fra mit tropiske hjemsted med en middeltemperatur på næsten 38 grader i skyggen, hvor jeg trygt kunne bade dag og nat i mit lille lune 2 liters ocean. Alt var her og behøvede ikke at forstås. Himmel og helvede skælvede, en smelfed basunengel spillede en jingle. Gletsjeren kælvede, et atom blev spaltet, jeg faldt ud af verdensaltet. Jeg havde haft en fest i sausen, end i mausen. Nu er jeg ude i kulden, og de slår en knude på navlen. Det sker hver sekund året rundt, et barn dukker frem. I dette bitte sekund, der var det mig, der var ham. Så smæk mig i min røv, og knib mig i min arm. Jeg skreg og skreg, arm, arm, arm. Jeg kunne ikke udtale Amnesty International. Men det havde heller ikke hjulpet. Amnesty eksisterede ikke dengang. De overskrider skillige personlige grænser. Kold gys, et lys, så skarpt at man kan brænde sig. De tørre renser af det her magtpis. Virkelig almindelig lægepraksis. De gør mig rød som en marxist. Det her det er for tæt på Arktis. Jeg vil kravle tilbage min bagle bag mors navle. Men de har lukket for min private spag. Der er ingen vej tilbage. Ay, hvorfor må jeg ikke bestemme noget? Det er trods alt min fødselsdag. Forsiger chokket, da jeg med et blev udstødt af mit tropiske paradis på Rigshospitalets fødegang. For mig var det hundekoldt, splitter nøgen, som jeg var. Et iskoldt og knashørt helvede. Og så de højt råbende stemmer på et uforståeligt sprog. Hvidklædte kæmper vendte bunden i vejret på mig. Gav mig et dask i min arme mås. Hjælp, tænkte jeg. Nu er du ude med mig, tænkte jeg. Jeg havnede blandt det vilde, tænkte jeg. Er det så mærkeligt, at jeg skreg? Og jo mere jeg skreg, jo højere råbte de. De slogs om mig, da jeg blev fordrevet til denne kolde verden. Assimileret. Den modstand, jeg oprindeligt havde mod landet, blev pacificeret. Lærte det ganske pudsige sprog. Jeg modtog et personnummer, helt uden at jeg lå. Voksede op, slog jeg ned. Glemte efterhånden min første etværelseslejlighed. Fik arbejde, bil og familie. Og det virkede virkelig, som om det foregik med min frieste vilje. Blev efterhånden som en af dem. Det blev det her, jeg kaldte hjem. Jeg fik venner, både usynlige og virkelige mennesker. Fik fodboldstøvler, fik filippenser. Mine fødder slog rødder, og de begyndte at gro. Drømte sågar på deres sprog. Om natten, betalte skatten for stat uden at bande. Blev knyttet til dette sære land, hvorfra min verden gik. Selv kartoffelsproget begyndte at lyde som musik. Jeg glemte min livmors stemme og mindet om mit første hjem. Jeg blev taget af tidens stride strøm. Min moderlige lagune blev en fjern, uvirkelig drøm. Min hjertelige hjemstavn. Et blideligt, skvulpende, nønnende savn. En sagte susen i sindets dybe konkylie. Jeg endnu en gang skal forvises til en anden verden. Lære endnu et nyt sprog. Studere nye skikke, som i forhold til alt, hvad jeg kender, muligvis er et ikke-sprog. Og hvis det ikke skikke, hidtil har man kun fået meget vage og inkonsekvente oplysninger. Det er lader sig, at man kan vente sig alt, og slet ikke at nævne intet. Er der måske lige så koldt og støjende, som ved ankomsten til mit nuværende land, bliver man også der modsaget ved grænsen af en forvidklædte hulende galninge med benene i vejret? Eller er der helvedes hæt og tyst? Ingen til at modsage en? Er man selv en engel?
som andre engler ikke er der for at modtage. Det eneste sikre forlydende, vi har omstedet, går ud på, at man i modsætning til adskillige andre lande har en højt udviklet og tolerant indvandrer- og flygtningepolitik. Det er yderst sjældent, nogen bliver afvist ved grænsen.